Tjæret bygningsværk har været brugt igennem mere end et årtusinde og bliver stadig brugt, når træskibe skal tætnes. Sprækkerne i bunden tætnes med tjæret bygningsværk, produceret af 100% rene hørfibre, tilsat en lys milebrændt trætjære. Tjæret bygningsværk er i dag fremstillet som et kartet bånd, nemt at arbejde med. En ældgammel håndværkerteknik, som stadig bliver anvendt på landets skibsværfter. Tjæret bygningsværk har igennem flere århundreder også været brugt i forbindelse med husbyggeri. Her udnyttes tjæret bygningsværks helt unikke egenskaber til fulde. Trætjæren er både indtrængende, beskyttende og filmdannende. Trætjæren består af træets egne olier og harpiks. Derfor vedligeholder og genopbygger tjæren træet. På en måde kan man sige, at den opbygger og vedligeholder træets eget immunforsvar. Produktet har en uovertruffen holdbarhed, og tjæret bygningsværk er testet af Teknologisk Institut, som fastslår, at tjæret bygningsværk udviser en kraftig hæmmende effekt på væksten af skimmelsvamp. Når vinduer og døre er ordentligt fastgjorte med ca. 1 cm luft hele vejen rundt, stoppes fugerne med tjæret bygningsværk ved hjælp af f.eks. en trækile indtil 3 cm fra vinduets yderside. Den udvendige fuge kan være en mørtelfuge tilsat fæhår eller en anden diffusionsåben fuge. Brugen af tjæret bygningsværk, 100% ren hør, kartet og behandlet med lys trætjære, beskytter mod skimmelsvamp i op til 40 år. Tjæret bygningsværk, et rent naturprodukt.